Det er ikke normalt, at spisestuen bliver brugt til springgymnastik, og det er heller ikke normalt, at Mette og Rune arbejder hjemme i familiens hus i Bagsvær. Men det er nogle af de forandringer, som coronaepidemien har medført hos mange danske familier. Det har jo betydet det, at tidligere der var strukturen jo sat i sig selv. Der var arbejde, der var skole, og så var der fritidsaktiviteter osv. Nu er vi ligesom nødt til at sætte de grænser selv. Vi har lavet en rutine herhjemme, hvor vi står op klokken 7, og så møder vi på arbejde og i skole klokken 8. Og det fungerer faktisk rigtig godt. Her på køleskabet, der er sådan et sammensurium af, hvad vi har været igennem af forskellige forsøg på at få det til at flaske sig. Det kan dog være svært at følge lister og skemaer derhjemme. Det er ikke ens lærer, der siger, hvad man skal lave. Man skal ind på Aula, hver gang man skal se, hvad man skal lave. Og så kan man heller ikke rigtig spørge sine forældre, for de ved heller ikke, hvad man skal lave. Og de sidder også hele tiden i møder og sådan noget. Nogle gange, når man kommer ind fra kontoret, og vi begge to har siddet i et 2 timers videomøde, så kommer man ind og finder børnene med hver deres iPad eller iPhone, og så er de i gang med noget helt andet. Den lidt anderledes hverdag har blandt andet betydet, at familien har fået tid til at adoptere 2 nye familiemedlemmer, Bina, kom her, som dog bor ude i haveskuret. Men det er nogle kaniner, vi har taget i nødpasning ned fra Filippas klub, hvor de jo går rundt i deres bure og er forholdsvis ensomme i disse tider, hvor der ikke er nogen børn til at komme og passe dem hver eftermiddag. Men selvom man skal være meget hjemme, er der dog ikke noget, som er så skidt, at det ikke er godt for noget. Jeg tror, det er virkelig, virkelig sundt at prøve at have en periode, hvor man lever på den her måde. Og det er i hvert fald noget, som jeg tror har manglet i mit liv, fordi det bare har været alt for hektisk i en lang periode.